this is our market supply. En fin lille træning efter lidt skole. Nu skal jeg skynde mig op og sidde klar til et lille interview forud for DM med Philip Stjermos Paddle-TV. Så det bliver lige med lidt forpustet stemme, jeg kommer til at deltage i det. Ja. Endnu en gang velkommen her på Paddle-TV og på de her Hvor jeg har prioriteret at indgå noget lidt længerevarende med Niels, hvor jeg vidste, der var noget perspektiv i, at vi kunne spille nogle ting. Jeg har ikke rigtig lige fået fulgt op siden tidligere i dag, men jeg har faktisk heller ikke rigtig lavet så meget. Kom hjem efter skole og lidt styrketræning og lavede et interview med Paddle-TV. Og så spiste jeg egentlig bare noget frokost og slappede lidt af i dag. Haft en god, men også lang dag efterhånden. Så nu klokken 8:45, 10 minutter i 9. Tænker jeg skal tidligt i seng, og så træning i morgen tidlig. Paddeltræning med Ralle Mollet, og så er der lidt skole igen, og så er der noget sauna, tror jeg, om aftenen. Så endnu en god træningsdag i morgen. Vi ses. Godmorgen. Klokken er omkring 7:30. Jeg sidder og får lidt mysli, noget kefir og sort kaffe. Prøver lige at vågne. Jeg synes, jeg er lidt træt i dag, kan jeg mærke. Lidt træt i kroppen. Lidt træt i hovedet. Jeg skal lige i gang. Det er dejligt skønt vejr udenfor. I dag står den på træning. Jeg skal ned og træne med Rasmus her klokken 9 cirka. Skal faktisk lige finde ud af, hvordan fanden jeg kommer derned. For han har stjålet han har ikke stjålet min cykel. Jo, han stjal faktisk min cykel. Og så fik han den stjålet af en anden. Så har jeg ikke nogen cykel lige nu. Så skal jeg lige finde ud af, og så er der noget skole bagefter. Og så tror jeg faktisk, jeg skal spille lidt petang med nogle venner i det dejlige vejr til eftermiddag. Og så slutter vi dagen af med noget sauna i dag. Så endnu en god, lang og fuldendt dag. Starter altid med sort kaffe og kefir. Nå, jeg ønsker mig bare at gå ned til paddleboksen. Det er så skønt vejr alligevel, og så tænker jeg få lidt gratis D-vitamin og rystet benene lidt. Måske ikke en helt dårlig idé. Som sagt, lidt træt. Det er måske ikke lige sovet så godt, som jeg gerne vil have. Gør godt med lidt sol og en lille gåtur her. Let's go.
tak. Og så livsnyder. Og så er livsnyder. Så jeg løber bare lige tilbage. Og så 2, fik. Så jeg løber bare. Står den ikke. 2 var lidt syge. Ja. Fin lille træning overstået med Mollet, som lige er så sød og kører mig i ladecyklen hjem. Det er altså ikke en standard transportmetode, det her vil jeg sige, i mit liv, men det var hvad det kunne blive til i dag. Nu er klokken næsten 10:30. Jeg skal ud og lige lave lidt skole, og så er der som sagt en hyggedag bagefter med lidt restitution. Noget at sige? Nej. Forpustet. Jeg føler mig en lille smule som ham, den lammede, rige franskmand i The Untouchables. Så Rasmus han er så, må man også sige, en stor og stærk sort mand. Sort mand, ja. På vej hjem efter lidt hyggelig betang med nogle af drengene. Dejlig eftermiddagsaktivitet i fantastisk vejr. Nu er de hjemme lige at hente Mullet igen, og så er planen lidt, at vi skal i sauna. Det er helt klart en ting, som er blevet en del af min måde at restituere på over det sidste stykke tid. Både sådan mere intens oplevelse diverse steder, men ellers også bare sådan en helt klassisk sauna i den lokale svømmehal til op, og så sidde og svede ud i stilhed sammen med en masse andre gamle mænd, er det typisk,
Men det er en enormt god måde at koble af på, både mentalt, synes jeg, men også fysisk. Jeg kan mærke, at specielt lige efter timerne, der er rigtig gode. Og hvis jeg timer det godt med, at det er om aftenen, som det er nu her, klokken lidt over 6, kan jeg se mig spise et godt måltid bagefter, og så gå i seng lidt tidligt. Og så får jeg en virkelig god effekt af det. Så det er et stort tip. Tag i sauna. Det er godt. Der Simon Kvam i front skal spille på grøn til sommer. Det er blevet torsdag. Klokken er 11:30 lige nu. Jeg har faktisk været tidligt op i dag og været nede og træne netværket nede i paddleboksen fra 7 til 9. Og så har jeg lige været ude og besøge god gamle bedstemor. Lige tjekke ind på hende. Det skal du også til nogle gange. Og så har jeg lige hentet de gamles bil nu her, for jeg skal til Vejle og spille en træningskamp med Oscar her kl. 15. Så jeg har lige et par timer til jeg skal køre derover. Så bliver det egentlig bare godt med en seriøs kamptræning nu her i det rigtige center, når vi nu skal spille i morgen. Så det er egentlig sådan de sidste forberedelser i dag forud for DM. Det var egentlig meningen, at mig og Rasmus skulle have trænet lidt i dag efter netværkstræning også, men jeg har en lille irritation, kan jeg mærke, om på bagsiden af skulderen, så jeg tænker, at det bliver dumt at overbelaste. Så det er planen. Vi kører til Vejle senere, spiller en træningskamp. Jeg tænker, at I får lov at se lidt gameplay derfra. Så følg med derude, og så ses vi senere. Klokken er 20 minutter over 5, og jeg sidder i bilen ude foran Vejle Paddelcenter. Vi har spillet halvanden times tid med lidt forskellige fokuspunkter, en masse taktiske overvejelser, som vi fik øvet lidt. Så er det på vej hjem nu. Jeg skal hjem og have lidt aftensmad, og så igen slappe af, så jeg kan blive så klar som overhovedet muligt. Og så tror jeg tager herover i morgen omkring klokken tidlig aften. Vi spiller jo 20:45, så tidlig aften ud og få slået lidt, før vi skal spille. Men jeg tænker, det var det for den her vlog. Jeg håber, I har synes, det var fedt lige at få et lille indblik i sådan lidt behind the scenes af min uge op til DM her. Og hvis I vil have mere af sådan noget som det her, eller noget helt andet, så skriv det i kommentaren. Og ellers så bare husk at like og subscribe og alle de der ting der selvfølgelig. Men vi ses. Tak fordi I så med.